Hej, jeg hedder Karine. Jeg har Key to Balance, hvor jeg laver rehabilitering af hunde. Jeg vil lige fortælle en lille smule omkring seler og hunde. Skelettet her er fint til at illustrere det på, fordi det, man skal tænke over med seler, det er, at vi har brystbensspidsen her. At der skal selen gå til, så når der kommer et træk i selen, så går den ind og støtter på der. Den kommer ikke herop og presser ind på spiserør og luftrør. Specielt det her med, når den trykker ind på luftrøret, så kan de lave de der lyde. Det er ikke så rart, så det skal blive dernede ved spidsen, så det giver et godt tryk. Så er det vigtigt, at der er plads til skulderen her. At selen kommer til at gå rundt på hver side af skulderen. Så skulderens omdrejningspunkt frem og tilbage her bliver frit. For vi ikke får lavet pres og hæmmer hundens bevægelse. Og laver en irritation ned på selve skulderledet hernede. Så er det vigtigt heroppe på toppen, at selen har en god bæreflade imellem skulderbladene, så den ikke ligger ud over skulderbladet, men der simpelthen er plads til skulderens bevægelse heroppe også. Og så der ikke bare er et lille punkt, der laver trykninger ned på de her torntappe, som hunden nu har. Så her der fordeler den trykket fint, og vi kommer tilbage bag skulderen, hvor man kan sige skulderledet her, der er lidt plads til nogle fingre her bagved. Så er det også vigtigt, at den her på undersiden kommer til at ligge og støtte hen langs brystbenet. At den ikke kommer så langt tilbage, så den begynder at trykke op i maven. Men simpelthen bliver her, så den har støtte af selve ribbenskassen. Selve trækket, når man trækker her, så vil den jo trække lidt tilbage. Og der er det vigtigt, at den ikke laver den der med, at den drejer op. Men at den simpelthen bliver liggende, og at den ikke ligger og rutsjer fra side til side. Så den skal ligesom være spændt ind her, så den passer, men som ribbenene stadigvæk kan arbejde ud og ind i forhold til, hun den trækker vejret, hvis den løber, og den leger, eller man træner med den, hvor den ligesom får pulsen lidt op. Så er det rigtig, rigtig vigtigt, at vejrtrækningen den fungerer ordentligt. Vi kan lige prøve at kigge lidt på nogle andre seler også.